Hej YouTube, i dag vil jeg lave en video, hvor jeg skal lave en sjov video med min hund, og det bliver rimelig skægt, men først skal jeg til sådan en rutsjebane, der ligger tæt på mit hus her i Holbæk, så kom, chica, kom. Oh god. Kata. Du skal bare ned den rutsjebane. Chica, op. Nej, op. Stå. Nej, Chica, stå. Så bliv. Så bliv. Nej. Så bliv. Kom, Chica, Kata. Og jeg slapper af. Og jeg skal bare lige vide, det er ikke en chef. Og kom, hey, Chica, du skal ikke rende. Du skal ikke rende i den folks haver. Jeg ved ikke, hvad jeg skal for. Hun er lidt normal nogle gange. Jeg skal også se min hund. Kom så! Du er så unormal, Chica. Nå. Vi går lige lidt videre. Altså, jeg er bare ude på tur med min hund, så senere en dag vil jeg også lave en video sammen med Albert, hvor vi laver en lille form for intro til min nye kanal. Jeg er Troll Team, hvor vi skal lave en masse form for trolls, så du kan trolle din søster og sådan noget. Ja. Det er bare lige sådan en lille intro til, ja, det er ikke en intro på en måde, men en første video til min kanal. Så skal vi bare se, vi ses i YouTube i den næste video. Og det bliver nok den der intro, så vi ses. Hej.